fortælle sådan præcis, hvad du står for til MPF? Mit overordnede ansvar, det ligger på netværk og turneringer, og så ude på partner og sponsorer. Mm-hmm. Og det er cirka det. Hvordan er det at sætte, få styr på teknikken til sådan en kæmpe event? Det er jo en kæmpe udfordring. Og det er noget, vi lægger rigtig mange timer i. Især i kraft af, at vi sidste år havde et lille uheld med netværket, jamen så ved vi, der er noget, vi skal gøre bedre i år. Og det har vi et enormt fokus på, at det skal bare spille i år. Så ligesom indgangen var lidt et problem, jamen så var netværket også lidt et problem om fredagen, og det skal bare spille i år. Mm-hmm. Så du løber rundt sådan til højre og venstre og sørger for at uddelegere opgaver sådan på aften, på aftenerne? Det gør jeg egentlig ikke så meget, fordi jeg har et helt team under mig af 14 mand, som ikke skal andet end at lave netværk. Og de er rimelig selvkørende, så der prøver jeg så vidt muligt at blande mig udenom. Det er kun her i planlægningsfasen, at jeg har lidt input til, hvordan gør vi tingene, og hvad skal vi lige huske at have fokus på, sådan så jeg ved, at vi kommer sikkert i mål. Mm. Hvad hedder det, til sådan et LAN-event, så er computerspil jo i højsædet. Og i år er der også turneringer, som I plejer at have. Hvad for nogle turneringer kan man forvente til NPF? Man kan selvfølgelig forvente turneringer i alle de største spil. Altså League of Legends og Counter-Strike er nærmest selvskrevet. Vi havde stor succes med en LoL Aram-turnering sidste år, så det gensager vi helt sikkert. Men der er også upcoming spil som Hearthstone, som helt sikkert også kommer på. Og så selvfølgelig Minecraft og alle de gamle kendinger. Helt totalt så er der 12 turneringer, som vi har lagt os fast på. Det er dem, vi lægger et fokus i og sørger for, at der bliver noget ud af. Og derudover så er folk selvfølgelig altid velkommen ved NPF til at selv stå for turneringer osv. Vi har et fantastisk turneringssystem og ganske behjælpelige med lidt småpræmier og lidt værk til at sørge for, at turneringerne de glider. Men vi har simpelthen ikke ressourcer til at sørge for alle turneringer, så vi har et turneringscrew af cirka 40 mand, som ikke skal lave andet end afvikle turneringer hele weekenden. Mm-hmm. Er det gratis at deltage i jeres turneringer? Så snart du har betalt din indgangsbillet, så er alle turneringer gratis. Du kan vælge at vrage lige så tosset du vil. Mm-hmm. Og hvor kan man tilmelde sig de her konkurrencer? Det gør man inde på npf.dk, og den bliver først åbnet sådan op til eventet. Mm-hmm. Så det er bare at følge med på npf.dk og på vores Facebook. Og så kommer der nyt, når det er. Er der præmier til alle turneringer? Det er der. Store som små. Altså, der er jo selvfølgelig nogle turneringer, der er lidt mere fokus. De får lidt større præmier. Så har vi andre turneringer, lidt mindre. Det ved vi ikke, hvad det bliver endnu, men vi tilstræber altid, at der er nogle former for præmier. I hvert fald i de turneringer, vi selv står for. Og bliver der et væld af andre turneringer, jamen, så kan vi selvfølgelig ikke følge med økonomisk. Men et par stykker har vi altid lidt ekstra til, så der er plads. Viser I nogle af de her kampe, eller hvis det nu er League of Legends finalen eller sådan noget, viser I dem nogle steder til eventet? Ja, det gør vi. League of Legends finalen, hvis det er ikke planlagt nu, men sandsynligvis bliver vist på vores store scene, ligesom den blev sidste år under Hun og Hegn og god stemning forhåbentlig. Og ellers så viser vi også alle de store kampe på Twitch eller hvor det nu lige bliver. Det kommer meget an på casterne. Vi arbejder meget ud fra det princip, at casterne streamer på deres egne kanaler, at vi skal ikke ind og overtage deres arbejde. De skal gøre det, de er gode til, og så gør vi det, vi er gode til. Hvad glæder du dig allermest til MPF 15? Jeg glæder mig allermest til at træde op på scenen og kigge ud over mere end 2.000 glade gamere, der bare sidder og hygger sig og har det sjovt. Tusind tak, fordi du var med til det her interview. Selv tak. Abonner på vores kanal og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.